Goddag. Denne video handler om administrativ rekurs. Administrativ rekurs betyder, at man påklager en afgørelse fra en forvaltningsmyndighed til en anden forvaltningsmyndighed. Altså, en borger får en afgørelse fra en myndighed, borgeren er ikke tilfreds med afgørelsen, borgeren klager til en højere myndighed. Vi taler altså ikke om domstolsprøvelse eller Folketingets ombudsmand. Vi taler om, at en afgørelse, som stammer fra en myndighed, nu bliver indbragt for en anden højere myndighed. Hvornår er der klageadgang? Altså, hvornår kan man påklage en afgørelse til en anden myndighed? Ja, for det første kan det fremgå en lov. Det er nemt nok. Derudover er der en uskreven retsgrundsætning, som handler om, at en afgørelse fra en underordnet myndighed altid kan påklages til en overordnet myndighed. Altså, det typiske eksempel er en styrelse, der er underordnet et departement. Styrelsens afgørelse kan altid påklages til departementet, med mindre andet bestemt ved lov. Råd og nævn er afhængige. Det betyder, at afgørelser fra råd eller nævn ikke kan indbringes for en anden myndighed, med mindre der er lovhjemmel til det. Og det samme gælder for kommunerne. Kommunerne er selvstændige, så deres afgørelse kan kun påklages, hvis der er lovhjemmel til det. Der er nogle processuelle regler, der skal være på plads, for at man kan klage. Man skal være klageberettiget. Man skal altså have ret til at klage. Hvornår er man klageberettiget? Igen, for det første kan det fremgå af loven. Hvis ikke det fremgår af loven, så kan man klage, hvis man har en væsentlig og individuel interesse i sagen. Altså, sagen skal på en eller anden måde berøre en. Jeg kan ikke klage over en sag, over en afgørelse i en sag, som ikke vedrører mig, som ikke påvirker mig. Det var lidt om klageret. Så er der klagefrister, altså inden for hvilken frist kan man klage. Vi har ikke noget generelle klagefrister i dansk forvaltningsret. Det betyder, at hvis det loven ikke står nogen klagefrist, så er det ikke nogen klagefrist. Så kan man i princippet klage når som helst, uanset hvor lang tid der er gået. Hvis der er en klagefrist, så er udgangspunkt selvfølgelig, at en klage, der kommer efter fristen, ikke kan behandles. Den bliver afvist. Det er ikke helt så enkelt alligevel. Det er kun et udgangspunkt. Nogle lover har faktisk nogle regler om, at der i visse situationer godt kan behandles en klage, selvom klagefristen er overskredet. Og selv hvis der ikke står noget om det i loven, så har vi en uskreven retsgrundsætning, der går ud på, at man på ulovhjemlet basis kan forholde sig til en klage, som er kommet efter klagefristens udløb, hvis der er nogle særlige forhold, der foreligger, og hvis overskridelsen af fristen er beskeden. Som regel vil klageren være interesseret i at klagen for opsættende virkning. Hvad betyder opsættende virkning? Opsættende virkning betyder, at borgeren ikke behøver at rette sig efter afgørelsen, så længe klagesagen verserer. Det vil borgeren så godt som altid være interesseret i. Altså et eksempel. Hvis kommunen opdager, at min carport er bygget ulovligt, så får jeg et påbud fra kommunen om at rive det ned. Jeg er ikke tilfreds med den afgørelse. Jeg påklager den. Men som udgangspunkt skal jeg stadig ikke efterleve afgørelsen. Det vil selvfølgelig være noget rod, fordi hvis jeg begynder at rive mit carport ned, og der så bagefter kommer en afgørelse fra klageinstansen om, at kommunens afgørelse var forkert, så er løbet det ligesom kørt. Opsættende virkning betyder altså, at man ikke behøver at opfylde afgørelsen, så længe klagesagen verserer. Der er nogle betingelser, der skal være opfyldt, for at man kan få opsættende virkning. Den beskriver jeg i min bog. Når først man har klaget, hvad kan resultatet så blive? Ja, for det første kan det ende med en afvisning. En afvisning betyder, at klageinstansen ikke har forholdt sig til sagens substans, men har afvist, fordi det er nogle formelle, processuelle krav, som ikke er overholdt. Det kan være, at den, der har klaget, ikke er klageberettiget, eller at klagefristen er overskredet. Så bliver klagen afvist. Hvis klagen bliver behandlet, realitetsbehandlet, så ender det meget ofte med, at afgørelsen bliver stadfæstet. Altså førsteinstansens afgørelse står ved magt. Det kan være, fordi der ikke er begået nogen fejl fra myndighedens side. Det kan også være, fordi der er begået nogle fejl, men de er bare ikke grove nok til, at der kan statueres ugyldighed. Hvis klageinstansen mener, at afgørelsen skal være ugyldig, så har klageinstansen 3 muligheder. Klageinstansen kan ændre afgørelsen, den kan annullere afgørelsen, eller den kan hjemvise afgørelsen. Hvis en afgørelse annulleres, så betyder det, at den ikke længere eksisterer, den er ikke længere gyldig. Man skal ikke rette sig efter den. Hvis det er et påbud, behøver man ikke at gøre det, man er blevet påbudt. Hvis det er en tilladelse, så har man ikke tilladelse til at gøre det, som man oprindeligt havde fået lov til. Altså, hvis jeg har fået et påbud om at rive en garage ned,
og dette påbud bliver annulleret, så behøver jeg ikke at rive min garage ned. Hvis jeg har fået en byggetilladelse, og byggetilladelsen bliver annulleret, så må jeg ikke bygge alligevel. Hvis en afgørelse ændres, så er det den ændrede afgørelse, der gælder. Og hvis en afgørelse hjemvises, jamen så skal myndigheden starte forfra og træffe en ny afgørelse.